Levende musik, det er jo normalt noget, vi kun møder på spillesteder, eller måske her på Strøget, hvis vi er ude og shoppe. Men lige præcis i dag, der er der sikkert mange af jer, der har mødt musik nogle steder, som vi slet ikke regnede med. Fordi alle de studerende på landets konservatorier, de har udråbt dagen i dag som musikkens dag, og derfor så har der været gratis koncerter rigtig mange steder rundt omkring i landet. Vi har glædet os til, at vi skal ud og spille for nogle mennesker, som ikke er vant til at høre klassisk musik, og nogle mennesker, som måske slet ikke har forventet, at der kom nogen, der spillede for dem i dag. Vi er i kantinen på Skejby Sygehus i Aarhus. Her var frokostmenuen i dag en smule usædvanlig. Som et led i musikkens dag har 1300 konservatoriestuderende sørget for lidt blide toner rundt omkring i landet for at gøre opmærksomme på deres evner og dele ud af musikken. Jeg synes, at det var rigtig dejligt og ked af, at vi stopper nu. Nu skal vi til at spise. Så de kunne da godt få en chance herude, når de havde lyst til at stå og øve sig. Men det er svært at hamle op med højt belagt og dagens ret. Publikum glemmer lidt at klappe. Hvis man nu bare ser det som om, man skal stå og underholde lidt i baggrunden, så gør det ikke så meget. Det er jo ikke nogen koncert, hvor det er meningen, folk de skal sidde på rækkerne nede foran og holde øje med hver eneste lille ting, man gør, og så klappe til sidst. En af de ting, som vi gerne vil med det her, det er også at skabe nye scener for den levende musik, altså nye sammenhæng, hvor den kan indgå i. Så hvis man ikke synes, at det her er underligt nok, hvad så med det her? For nogle events i dag har været mere mærkelige end andre. Det er helt klart den mærkeligste koncert, jeg nogensinde har spillet. Det der med at være i en svømmehal, det er rimelig utraditionelt for mig. Det er varmt, men sjovt. Sjov akustik. På badeanstalten Spanien i Aarhus spillede de således klassiske toner med munden solidt plantet på saxofonerne og fødderne i vand. Det bliver sådan lidt i slow motion, når hvis man vipper takten med foden, kan man sige. Så det kan godt være, at tempoet er faldet en lille smule i nogle af numrene. Jeg skubbede op for sådan 10 minutter kvarter siden. Men så fordi der kom noget musik, og det blev sådan lidt lækkert at være hernede, så blev det lidt længere. Det bliver sådan helt kuropholdagtigt at have musik, mens man svømmer. Det kan jeg meget godt lide. Og musikkens dag, den fortsætter faktisk i aften, og du kan gå ind på vores hjemmeside, der kan du se en liste over en masse gratis koncerter, der er rundt omkring i landet, og det er dr.dk/aftenshow.